Jeg har trykket. Godt. Kom herop, Mikas. I dag skal vi lave en test af den her Nerf Jolt. Jeg har lige pillet toppen af. Og det er min klamme lille, der står bag kameraet. Kom. Nu skal vi starte med at se, hvor langt den kan skyde. Kig den vej, ja. Nej, Mikas, lad være. Jeg er på legepladsen. Kom. Så skal vi gå ned og finde den. Jeg ved ikke, hvor den er. Så kom. Ej, skal du ikke se den her film på YouTube? Jo. Flot. Det er hende, der er klamme, der sad bag kameraet. Hey. Og hvor er den? Hvor var den henne? Det ved jeg heller ikke. Fuck your bitch. Og hvordan landte den? Fuck you, for me. Fuck landte den? Ja, hvor fuck landte den? Hvor fuck landte den? Det ved jeg sgu ikke. Hvor fuck landte den? Fuck, hvor... Ej, jeg troede lige, det var den her. Prøv lige at skyde en gang til. Ja. Skal jeg så filme Jamen, jeg kan sagtens skyde, mens jeg filmer. Gå ikke med dig, din klamme idiot. Vi bruger lige Nerf Zombie Strike Dart.